Velkommen til Sportsmagasinet her på Sydfyn TV. Vi vil i denne her udsendelse sætte fokus på de bedste håndboldspillere i Tved. Kvinderne de ligger i anden division. Senere i udsendelsen skal I møde deres keeper, Pia Møller. Men først her i studiet, der har jeg deres cheftræner, det er Brian Rasser Rasmussen. Velkommen til. Tak skal du have. Du har jo været træner i Tved en del år i forskellige perioder, både for herrer og damerne. Hvorfor så mange år som træner i netop Tved? Jamen selvfølgelig først og fremmest, fordi at de gerne vil have, at jeg har trænet derude. Og så passer vi godt sammen, tænker jeg. Der er håndbold på et fint niveau, og så er det samtidig med meget godt socialt. Og det er to af de ting, jeg vægter som håndboldtræner. Men det er jo også nogle spillere, der gerne vil noget og også har lidt ambitioner. Jamen lige netop. Og det er også det, at det, der passer til mig, det er, at jeg vil også gerne noget. Men det passer fint med, at det er det niveau, hvor vi træner to gange om ugen, og så alligevel kan gøre det godt i en anden division. Det er nok grunden til, at vi passer godt sammen. Den seneste periode, der startede du i oktober 2019, og så er du så stadigvæk er træner og også kontrakt med klubben næste sæson. Ja. Det har vel været en pudsig periode med et par år med corona, og så er jeg nu sluppet frit. Jamen, selvfølgelig er det det, og nu er det jo, opstarten har været helt normal, og det var sidste sæson, stort set også, bortset fra, at der var sæsonstarten i anden halvdel blev rykket 14 dage, på grund af, at der var meget corona hen over jul og nytår og sådan noget, men ellers så var sæsonen normal, og det har hele sæsonen i år også været, og også opstarter det hele, så det er dejligt at være tilbage i det normale igen. Ja. Men hvordan har jeres opstart så været, I gik vel i gang i august måned? Jamen, den har været perfekt, kan man sige. Vi har trænet, som vi plejer. Der har ikke været noget anderledes i det. Så alt er tilbage i det normale. Hvordan vil du præsentere jeres trup, som spiller anden divisionshåndbold i Tved? Jamen, jeg vil præsentere den som en homogen trup. En trup, der er velfungerende både på og uden for banen. Som jeg siger, vi har det rigtig godt socialt, selvom der er stor aldersforskel på spillerne. Vi har lidt af hver. Vi kan spille på forskellige måder. Og så generelt er vi, synes jeg, et godt, hurtigt spillende hold. Teknisk godt hold. Og også taktisk dygtige spillere. Men hvordan klarer I den her aldersforskel, for I er spillere i jeres truppe lige fra 17 op til 45 år? Jamen, nu er mange af dem jo faktisk i familie, så det er ikke, at det giver sig selv, men vi fungerer, vi kan tage biografen, og vi kan deltage i hinandens fester og sådan nogle ting, så lige hvad der gør det ved jeg faktisk ikke, men det fungerer bare. Altså, ja. Det er ikke sådan, at der sidder tre unge piger over et hjørne, og tre ældre over et andet hjørne. Vi er en stor enhed alle sammen. Er det så en fast trup, I har, eller er det sådan en klub, hvor man ser, at der er et par stykker, der rejser, der er et par stykker, der kommer, eller hvordan ser det ud? Jamen altså, Svendborg, Kostrejtved, er jo en forholdsvis lille by, hvis man skal kigge på uddannelse og sådan nogle ting, så selvfølgelig kan der forsvinde nogen. Der er også nogen, der bor i Odense nu og tager til Tved, fordi at det er den klub, de vil spille i. Der kommer også nogen til. Vi fik for halvanden sæson siden en ud for Aalrup Skærninger, som jeg havde trænet derude tidligere. Vi har fået en helt ung pige ud for GOG. Og det var jeg da spændt på, hvordan hun skulle trives inde ved os, når hun er vant til sådan et træningsmiljø derude. Ja. Men hun er også faldet helt vildt godt til. Så ja, det fungerer. Hvad er det så sådan arbejde meget med fra august og så her, hvor vi nu sidder i november måned? Hvad er det, der er blevet arbejdet på i træningshallen? Jamen selvfølgelig, først og fremmest skal vi jo i form, og det vil jeg allerhelst gøre med, at vi har bold med. Så der er ikke så meget løb uden bold. Så har det egentlig været mere fokus. Vi var begyndt sidste år at arbejde på en del nye ting, og som også sidder, men det sådan prøver vi at videreudvikle, så der sker lidt mere ud fra den første åbning, og så ser vi, hvordan spillet udvikler sig, og så prøver vi at forbedre de ting, kan man sige. Og så de sidste to sæsoner har jeg haft meget fokus på, at vi skal blive et bedre kontrahold, og det synes jeg lykkes rigtig, rigtig godt. Men det kræver jo nogle hurtige piger. Er et hurtigt hold? Ja, det er det. Vi laver måske ikke 10 mål på første bølgen, som man siger, men så laver vi rigtig mange på anden fasen.
Og der har vi mange gode spillere, som virkelig er hurtige og gode mand-mand, hvis der er plads til det. Og samtidig med også nogen, der kan skyde. Så den disciplin er vi blevet gode til. Man ser jo ofte, at der er nogen hold, som er hurtige spillere, teknisk dygtige. De skaber hurtigt afslutte. Er det fordi, man måske mangler hårdskydende bagspillere? Er det sådan hos jer? Nej, det var det måske tidligere, synes jeg. Det er fordi, at altså, nu har vi 6 dygtige bagspillere, hvor jeg, i hvert fald de 2 af dem, det er rigtig dygtige skytter, men kan også sagtens løbe. Og når man kan det og komme i en anden fase med et godt skud også, så er man virkelig giftig for et forsvar. Så det er ikke kun fordi, vi mangler skytter, overhovedet ikke. Nu er det jo ikke sådan, at alle jeres modstandere sidder og hører det her og ser det her, men hvor mener du selv, I har nogle ting, hvor I skal arbejde meget med, som I skal blive dygtigere til? Jamen altså, der er slet ikke nogen tvivl om, at vores største svaghed, det er, at vi primært kun siger, kan dække 6-0. Og problemet er, at når vi ikke er, altså vi er jo en lille klub, og der er stor forskel på første og anden hold, så vi er jo tit, eller ofte kun en, ja, 8-10 stykker til træning. Og så er det rigtig svært at træne forsvar. Det er nemmere at træne angreb, fordi så kan man bedre lave nogle løbebaner og sådan noget, men du kan jo ikke stille 6 ind i et forsvar, og så er der 3, der angriber. Så kan vi ikke træne noget forsvar. Så der har vi vores største problem, faktisk. Jamen, er der forskel på, at skal træne 6-0 og 5-1 opstilling, for eksempel? Ikke forskellen i at træne det på den måde, men der er jo nødt til at være 6 spillere, der angriber forsvaret. Og det er vi sjældent nok til træning. Ja. Så derfor så er det lidt sværere. Man kan bedre træne løbebanerne, kan man sige, ved at sætte nogle kejler op, eller nøjes med at have 4 meter forsvar, og så nogle kejler ude på fløjen og sådan noget. Men det kan du ikke gøre modsat, når du er nødt til at have nogen, der angriber forsvaret, kan man sige. Så ja. Nu ser du for lidt siden, I træner 2 gange om ugen. Ja. Har du tid nok på de 2 træningsaftener, at du både kan træne holde, at det kollektivt kan blive bedre, men man også kan gå lidt i dybden og gøre den enkelte spiller bedre? Altså, selvfølgelig har jeg ikke så meget tid, som jeg gerne vil have. Og dem, der træner 3-4 gange, det er klart, at de har jo meget mere tid til sådan noget. Så altså, det er holdspil, der er vigtigt mest på vores hold. Men selvfølgelig ligger vi og laver nogle ting og nogle skud og sådan noget, hvor jeg snakker med spillerne om, prøver at arbejde med det og det og det. Så jeg prøver da så vidt muligt at også gøre spillerne dygtigere individuelt. Men ja. Det er det hold, som står forrest, kan man sige. Nu ligger jo så i anden division, og hvis vi ser på de kampe, I har spillet hittil, der kan vi vel godt kalde jer sådan lige en mellemting mellem midterhold og så subtoppen. Hvordan har det været indtil nu, resultaterne, synes du? Jamen, resultaterne har været langt hen ad vejen som forventet. Der har lige været en enkelt misser, som sidder lidt dybt, synes jeg, hvor vi ikke præsterer og taber til et hold, som vi burde have slået. Det var lokalt at gøre med Stjernen i Uenser. Ja. Og det er ikke at nedgøre Stjernen på nogen måder, men der rammer vi slet ikke det niveau, vi skal. Og lever slet ikke op til den målsætning, vi har omkring at præstere. Så havde vi haft 2 point der, så havde sæsonen været som forventet og godkendt. Men hvad er jeres målsætning? Jamen, vi har ikke aftalt noget som sådan, udover at vores målsætning er, at vi skal præstere 100% hver gang, og vi skal ikke tabe kamp til hold, der er dårligere end os. Men min egen målsætning, det er, at vi skal i top 5, og jeg vil sige mellem 2 og 4 helst. Og det er jo så en struktur, der hedder, at nummer 1 rykker op, og toerne skal spille om det. Ja. Der kan I måske lige måske presse ind. Jamen, det kan jeg ikke afvise. Altså, og det har selvfølgelig også noget at gøre med, at hvad vi får skader og graviditeter, det kan man jo også på et kvindehold. Så ja, det kan vi godt ende på en anden plads, ja. Og anden division, det er jo fyldt med jyske og fynske hold. Ja. Hvad er det for en kreds? Er det gode hold, eller? Altså, jeg vil sige det sådan, at anden division, og det tror jeg, eller det er generelt for anden divisionen efter, så er niveauet faldet. Der er ikke så mange håndboldhold mere, der er simpelthen tyndt ud i det, ja. Men rækken i år er, at, og det er derfor, jeg siger, at vi skal i top 5, fordi det synes jeg, det ser ud til, at der er 5 hold, der har et niveau, som ligger meget lige, og så er der nogle midterhold, og så er der en 3-4 stykker, som kommer til at slås om at blive rækken.
Rive er et af de fynske hold. Kan du mærke forskel på, om I spiller mod Jysk eller et fynsk andet divisionshold? Det er sådan, i hvert fald i Jylland, der er der en del hold, også når du kommer lidt ud på landet, som bruger nogle penge. Og det er der ikke ret mange hold på. Eller, jeg ved ikke af, at der er nogen hold på Fyn i anden division, der bruger penge på... ja, altså ude i Twitter betaler vi kontingent og sådan noget. Nogle steder, når vi kommer til Jylland, så står der sponsorbiler og sådan noget, så der er jo en kæmpe forskel på, hvad, hvordan det er. Ja. Brian Rasser, hvad vægter du som træner? Jamen, jeg vægter jo, at vi går til den. Altså, jeg vægter, at vi opfører os ordentligt. Jeg vægter, at ja, nu nævner du stjernekampen, at når jeg tager hjem og er utilfreds, så er det fordi, at vi ikke har præsteret, og ikke at vi sådan fokuserer på, at det er dommerne, der er dømt dårligt, og dem, der skal have skyld for det og sådan noget. Så, og så er det vigtigt, at seriøse spillere, og det er de spillere, jeg træner også. Når der er afbud, så er det afbud, fordi at der er en god grund til det. Alle mine spillere, de gør alt for at være der om søndagen, og gør også alt, hvad de kan for at være der om til træningerne. Men der er jo noget arbejde, og der er nogle små børn, der skal passes en gang imellem. Så ja, det er det, jeg vægter. Er du så sådan en trænertyp, der ligesom vægter meget, at sådan piger, sådan skal der spilles, sådan skal der trænes? Eller er du sådan en åben træner, der omvendt sådan måske er meget i dialog med sine spillere? Altså, jeg synes da selv, at jeg er meget i dialog med mine spillere. Men derfor har jeg selvfølgelig en forestilling om, hvordan jeg gerne vil have, at spillet skal være, og hvordan vi træner og sådan nogle ting. Og træningen blander pigerne sig ikke i, men... jeg spørger da, ikke at det er et åbent forum, men jeg spørger da nogle af spillerne, hvad synes du i forhold til det og det? Og det kan jeg også gøre i pausen. Altså, hvis vi har problemer et eller andet sted på banen, jamen så spørger jeg da de spillere, der er involveret i de ting, hvad synes I, skal vi gøre noget andet, eller skal vi gøre sådan og sådan? Det er dem, der ligesom har følelsen af at løbe derude, så jeg lytter i høj grad til mine spillere. Er du også en træner, der bruger meget, meget tid i forberedelsesfasen, hvis man skal spille en kamp mod om søndag? Er du så meget velforberedt på, at du har set videoer, og du har set med egne øjne den kommende modstander? Altså, jeg gør alt, hvad jeg kan for at se holdene inden. Altså, jeg kører gerne en tur til Jylland, og så tager jeg en lille smule video på min egen telefon. Men ja, vi sidder ikke og ser video sammen, eller har videomand, eller noget som helst. Hvorfor er det på grund af tiden? Det er tiden, og tidligere har spillerne også ligesom... sagt, jamen det var de egentlig ikke sådan interesseret i. Altså, det bliver for mange ting. Ja, så de stoler de oplysninger, de får af mig. Ja. Men ja, jeg ved ikke, hvor mange. Der er nogen, der har video med, kan vi se, når de kommer til os og sådan noget, men vi bruger det ikke. Nej. Lige om lidt skal vi møde en af dine spillere, som kommer her ind i studiet, og det må vi nok sige, det er din alderspræsident. Ja. 45 år, keeper. Det er da noget uhørt, at der er en divisionsspiller, der er 45 år, som står i mål. Ja, der er ikke mange tilbage af dem, tænker jeg. Men det gør Pia jo heldigvis, fordi vi har brug for hende, og fordi hun er en dygtig målmand. Og så er hun jo bare en vindertype, og kan lide konkurrence, tænker jeg. Så vi er glade for hende. Og hvad er hun for en type målmand så, sådan rent taktisk inden mellem stængerne? Jamen, Pia er jo en... nu har jeg trænet hende i mange år, og hun kom jo med lidt ud fra Holdrup, da jeg kom derudfra dengang. Altså... Pia er jo også en forholdsvis høj målmand, så hun er jo især dygtig på langskud, og det er jo også det, der har gjort, at vi har altid kunne stå i et 6-0-forsvar. Vi har ikke haft behov for sådan at skulle lægge offensivt. Men det gør stadigvæk også, at Pia er også dygtig på nærskud, ved hun fylder meget og sådan noget. Så, og så er hun bare en vinder. Altså, ja, hun vil vinde håndboldkampe. Og det er vel også vigtigt og godt at have en rutineret sidste skanse foran nogle unge spillere? Helt sikkert. Altså... hun er utrolig vigtig for vores hold, det er der slet ikke nogen tvivl om. Også til træning, der stiller hun krav til skytterne, og der er nogle små dueller i træningerne og sådan noget, det er fedt, synes jeg. Og så fylder hun jo også, og det skal hun også, uden for banen. Altså, man skal kunne mærke, at der er nogen, der har en masse rutine, og selvom vi ikke spiller kamp. Ja, så du håber vel på, at selvom hun er 45 år, så vil du gerne se, at hun også fortsætter de kommende år? Altså... der er ingen grund til at stoppe, hvis jeg skal kigge på det håndboldmæssige i hvert fald, og jeg håber da virkelig, at nu har jeg jo en kontrakt ud til næste år, så at jeg kan få Pia til at spille til næste år, så det må jeg da indrømme. Ja, fordi en målmandsposition er vel enormt vigtigt i en sport som håndbold?
Altså det er jo tæt på at være den vigtigste, altså det vil jeg næsten sige. Altså det kan man jo se, især i de tætte kampe, jamen det er jo simpelthen målmændene, der afgør og sådan noget. Altså, og det er det bare. Det er de afgørende redninger. Det er redningsprocenterne, der afgør lige i håndboldkampe. Ja, og lige inden vi skal snakke med jeres målmand Pia Møller, hvad er det så, som du skal arbejde med i de kommende måneder ved træning og i turneringskampene? Jamen, vi skal arbejde videre med det, vi egentlig gør, og vi skal blive endnu bedre i vores kontrafase. Og så håber jeg jo, at vi kan få snit lidt tid ind, så vi kan blive lidt mere trygge i noget andet forsvar end 6-0. Ja. Men held og lykke med det, og tak fordi du kiggede ind i studiet. Tusind tak. Og som lovet har vi nu fået Tvis keeper i studiet. Det er Pia Møller. Velkommen til, tak. Pia. Hvordan er det at spille i Tved? Det er en dejlig klub. Det er nok også en af grundene til, at jeg har spillet derude i så mange år, som jeg har. Det er nogle gode folk, der er omkring, både på og uden for banen. Så der er kun positivt ting at sige. Og nu har vi jo lige talt med din cheftræner, Brian Rasser Rasmussen. Hvordan har han at træne under? Han er super god, meget menneskelig og jordnær og kommer til hver træning med velforberedt, og det gør han også til kamp. Og han kan stadigvæk lave fiserballade, og der er plads til, at vi kan tage en tur i biografen en gang imellem for at lave noget socialt, som også styrker sammenholdet på holdet. Men man fornemmer også, at det er en trænertype, som er ekstremt seriøs og vil for alt i verden vinde. Det vil han. Og han går meget op i at tage rundt og se vores modstandere og spille, så han er velforberedt til kampene. Og det gør jo også, at vi andre vil give en ekstra skalle til træning for at opnå at vinde. Ja. Nu skal ikke være nogen hemmelighed. Du ser jo fint ud og ser godt ud og 45 år gammel. Har du egentlig spillet håndbold stort set lige fra du var lille pige? Ja, det har jeg faktisk. Jeg er jo opdraget i det, begge mine forældre spillede meget håndbold, så jeg har jo brugt alle mine søndage, da jeg var barn i håndboldhallerne. Så min søndag for mig er håndbold, og det er også den måde, mine børn er blevet opdraget i. Så jeg har faktisk kun haft 2 pauser, og det var mine 2 graviditeter. Hvorfor er det så dejligt at spille håndbold? Jamen, det sociale i det, det giver et eller andet at være sammen med, jeg er jo en af de ældre på holdet, eller den ældste, må jeg vel ellers sige. Men de unge mennesker, de giver et eller andet til mig, at man får lyst til at komme, fordi de går meget op i det og vil gerne træne rigtig meget, hvor jeg måske, ja, det er lidt hårdere at komme afsted nu, end det var for 10 år siden. Det er ikke nogen hemmelighed. Ja, for det er jo næsten egentlig at spille sammen med sine døtre. Ja, det kan man sige, men igen, de er altid i godt humør, og man kan høre et par løgnhistorier i omklædningsrummene og grine lidt af det, de unge mennesker laver i dag. Det er meget givetigt. Hvorfor så valgt målmandsposten? Er det sådan, du har spillet målmanden igennem hele forløbet? Jeg startede faktisk med at spille i marken, da jeg startede med at spille håndbold, men da jeg var jeg tror 13-14 år, der manglede de en målmand, og så tænkte jeg, lad mig prøve det. Mm. Og så kom jeg ikke ud derfra igen. Nej. Men med den rutine, du har, så har du vel en vigtig rolle på holdet. Jeg tænker både på banen, når I spiller, og I til træning og kamp, og også udenfor. Ja, kvæg min erfaring, så har jeg jo en vigtig rolle, og det har målmanden også. Og det er faktisk det, jeg godt kan lide ved det der med, at man kan gå hen og være kampafgørende. Mange gange faktisk. Jeg har også spillet, hvor jeg har været afgørende i, at vi tabte, fordi jeg ikke har haft nok redninger. Det er ikke nogen hemmelighed. Og det er ikke sjovt. Men jeg kan godt lide det pres, der er på en målmand. Hvordan er det så at være målmand? Det er jo et meget, meget vigtigt samarbejde mellem dig og så forsvaret. Altså, hvordan har I mulighed for at kan træne det på anden divisionsniveau? For bredden er vel ikke så stor i klubben? Nej, det er rigtigt. Jeg har aldrig arbejdet med parader og sådan noget, som der er mange andre målmænd, der gør. Men min dialog med forsvaret, det er meget, hvor jeg gerne vil have afslutningerne. Jeg vil for eksempel hellere have en afslutning på en yderside af en bak, frem for et fløjskud. Og det er så de aftaler, vi arbejder med forsvaret. Og selvfølgelig kan man også få dem til at presse skuddene udefra. Det kan også hjælpe mig. Nu tager vi lidt med Brian om det for lidt siden, at han siger, at det er altid 6-0. Er det på grund af dig, eller hvad? Altså, hvis det stod til mig, kunne jeg faktisk godt tænke mig, at vi havde nogle alternativer på et tidspunkt for
jeg kan ikke huske, hvor mange år det er siden. Men der spillede vi faktisk 4-2, og jeg synes, det var fint at have et alternativ til et 6-0-forsvar, når det ikke lige fungerer. Fordi der er jo kampe, hvor det ikke fungerer, det er 6-0, hvor man måske skal lidt højere op på banen og stå. Og der kunne det være fint med enten et 5-1-forsvar eller et 4-2-forsvar, som kunne hjælpe os. Ja. Men du ser jo det meget det forsvarsmæssige. Har I nogen mangler i det forsvarsmæssige, hvor du føler, at det er der, hvor I skal arbejde meget? Jeg kunne godt tænke mig, at man arbejder lidt på lidt mere offensivt forsvar, end bare det flade 6-0, selvom vi står rigtig godt i vores flade 6-0. Vi er dygtige til 6-0, men igen, det fungerer ikke altid. Så det kunne man godt arbejde på, ja. Nu kan jeg forstå, at på hold er der mange hurtige piger, og så kan jeg næsten regne ud, så er det vel vigtigt kontraspil for jer? Det er meget vigtigt, men kontraspil, det kommer kun, hvis du har redninger. Ja, og det er jo noget med, det er jo meget, meget vigtigt, hvordan. Ja. Det er jo egentlig dig, der skal sætte det i gang. Ja. Så der skal komme nogle redninger fra din side, og forsvaret skal tage imod. Så det er vel noget, I er meget bevidste om. Det er det, og hurtigt midte kører vi også en gang imellem. Og det kræver også, at man hurtigt får fat i bolden. Så som udgangspunkt skal jeg jo have hurtigt fat i bolden, når der er blevet enten mål eller afsluttet. Om der så er hurtigt midte, eller det er en kontra, jamen, det er jo forsvaret. Eller angrebet bliver det jo så, hvordan de får løbet, og om de kommer afsted. Men ja, det er mig, der sætter det i gang, ned fra målet af. Der er jo aldrig tv på en anden divisionskamp, heller ikke en første divisionskamp. Det er jo håndboldligaen, og det er landsholdene. Og der ser vi jo moderne håndbold 7-6-spillet. Er det noget, man bruger i anden division? Meget, meget lidt. Vi har ikke brugt det, fordi... Det har ikke været en løsning for os, og jeg er heller ikke, som sagt, jeg er 45, jeg er ikke så hurtig mere, så hvis jeg skal ud og ind igen, altså det er det der hurtigheden med at komme ind på banen igen, det måske kan knive lidt med, så vil jeg sgu arbejde med noget mere hurtighed i hvert fald. Ja. Men det har ikke ligget til vores spil at spille 7-6, og det er meget sjældent, at vi har mødt det i anden division. Men har det betydning for, hvis der er et af jeres modstandere, som spiller 7-6, har det nogen betydning for dit forsvar foran dig og dig selv som målmand? Jeg ved ikke, om det har for mig som målmand, men de skal jo bevæge sig noget hurtigere, for der lige pludselig er en ekstra mand. Men det kan jo også gøre, at vi kan lave nogle mål på tom mål, fordi modstandernes målmand ikke kommer ind. Så om det er et plus eller et minus at have spillet 7-6, det kan man ikke sige. Nej. Nu hørte vi, at du fortalte lidt, at din træner er meget, meget velforberedt op til en kamp. Hvordan lader du op som keeper for Tvedes anden missionshold i en alder af 45 år med masser af rutine? Jamen, jeg forsøger at få min nattesøvn stadigvæk. Det er ikke altid, det lykkes, men jeg forsøger at få min nattesøvn og få noget at spise, inden jeg skal afsted, og noget at drikke. Men ellers så har jeg ikke nogen rutiner som sådan, at jeg gør inden en kamp. Jeg har selvfølgelig min opvarmning, som jeg har kørt i mange år, som nogle ting, man gerne vil igennem. Men ellers så har jeg ikke nogen sådan rutiner inden en kamp som sådan. Så det er ikke sådan, at du er forberedt på, at nu skal vi møde de her de spillere, og den har det der skudmønster, og hun har det skudmønster. Det kommer du der ret uforberedt? Ja, nu vil jeg sige, det kommer lidt an på mange hold, har vi jo mødt flere gange, og der ved jeg jo, om de har den og den spiller, så det kan jeg godt have tænkt over, men ellers så tager jeg en snak med Rasser, inden vi spiller, hvor jeg ligesom lige gennemgår, hvad er det nu lige, hun kan, og hvad er det, hun kan, og hun vil gerne skyde der, og straffekast, jamen den kommer formentlig ved venstre fod nede, og det er sådan nogle ting, men dem arbejder mest på under opvarmningen. Der er det der, jeg tænker over de ting. Men kan du prøve at uddybe, hvor er det, du gerne vil have afslutninger fra? Altså, hvor er dit samarbejde mellem forsvaret og dig? Hvor er det, du helst ser, at der kommer angreb på dig? Ja, men for eksempel ude bagfra, hvis vi kan presse skytten, så de ikke kommer helt ind under 3 meter, det synes jeg er fint, fordi så har du længere tid til at kan reagere på, og så på en yderside af en bak, i stedet for en fløj. Jeg vil ikke så gerne have fløjskuddene, hvor jeg føler, at jeg kan bedre positionere mig på en bak, selvom det er indover, så bliver vinklet lidt mere skrå på en eller anden måde, som jeg bedre kan lide end et fløjskud. Men hvad er din taktik over for en langskytte? Ja, det er selvfølgelig at kigge på armen, og så også, hvad plejer hun at gøre? Vaneskud. Og hvis vaneskuddene ikke fungerer, så plejer der mange gange at komme nogle skud, som man ikke ser så tit, og så bliver de heller ikke lige så gode for skytten af, hvis jeg som målmand har overtaget. Så kommer de skud, som man ikke er vant til, og de bliver som regel ikke så gode, og de kan være nemmere at redde også. Og det er vel der, du har styrken over for langskytter? Ja, ja. Ja. Hvad er så din taktik over for en stregafslutning lige foran dig? Det er nok at komme lidt frem i målet og fylde
Kigge på, hvad hun gør med sin arm. Pas på ikke at komme for langt frem, så de lopper på mig. For ja, det kan du har jo god højde. Ja, men jeg kan godt komme for langt frem, så de kan loppe på mig stadigvæk. Men du vil helst ikke have fløjafslutninger. Hvorfor? Altså, hvad er så taktikken, når de endelig kommer derude og skal afslutte?